Nogle gange kan datamængden være lidt uoverskuelig, og så kan det være godt at ordne dem på forskellige vis. Der findes flere gode redskaber til netop det, og her der kigger vi på 2. Sortering og filtrering. Her har vi en oversigt over data fra den gennemgående case i hold i virkeligheden. Og dem skal vi prøve at se, om vi kan sortere lidt. Men hvis man kigger lidt på dem, så ser det faktisk ud som om, de allerede er sorteret. Hvis vi prøver at se her, så hvis vi kigger på læs startscoren, så ser den ud til at stige ned gennem her, indtil vi kommer til et nyt hold her. Så for det første så er de sorteret på holdet, om det er Rikkes hold eller det tidligere hold, og dernæst så er de inden for hvert hold, der er de sorteret på deres læs startscore fra lav til høj. Men det kunne for eksempel godt være, at vi ville prøve at danne et overblik over deres matematikscore i stedet for. Men en ting, man lige skal være opmærksom på, det er, at når man begynder at sortere, så kan man faktisk komme til at ødelægge sine data lidt. Så det er en god idé her at starte med at tage en kopi. Så det vi kan gøre, det er, at vi markerer lige det hele her. Og så kopierer vi det. Laver et nyt ark og sætter det hele ind her. Sådan. Så hvis vi kommer til at ødelægge noget herover, så har vi altid en kopi. Vi kan måske lige kalde det her for kopi. Så vender vi tilbage til det her. Og her der er det vigtigt, at vi får markeret alle data, som vi vil have sorteret. Det gør vi lige her. Det havde jeg sådan set også gjort før, men nu gør jeg det lige igen. Det er ret vigtigt, at vi får markeret det hele. Sagen er, at hvis vi kun får markeret nogle af data, så får vi kun sorteret nogle af dataene, og det kan betyde, at vi kan få løsredet den enkelte deltager sin score i nogle af de andre opgaver. Så det er ret vigtigt, at vi får markeret det hele. For at få sorteret på matematik, så kan vi så trykke på data og sortere. Og her der får vi så en mulighed for at vælge nogle forskellige sorteringsfunktioner. Vi vil gerne have sorteret på matematik, så den finder vi her. Det vi kan se, det er, at faktisk så har Excel lagt mærke til, at der er nogle overskrifter her. Og hvor kommer de fra? Jo, de kommer selvfølgelig herover fra. Og det vi også kan se, det er, at der her er krydset af ved listen indeholder overskrifter. Hvis vi fjerner den, så tror den, at den øverste række her også indeholder data. Men det gør den sådan set ikke, så vi sørger lige for at få markeret ordentligt her. Og så prøver vi at se, hvad der sker. Nu kan vi se, at nu har vi fået sorteret i matematik fra den laveste score til den højeste. Hvis vi nu vil vende tilbage til den gamle sortering, den vi havde før, så er det faktisk ikke umiddelbart lige til. Og det skulle vi måske prøve at gøre noget ved. For at komme tilbage, der bliver jeg simpelthen nødt til at vælge fortryd sortere. Sådan der. Nu er vi tilbage til den gamle rækkefølge. Det vi så kan gøre for at sørge for, at vi altid kan komme tilbage til den gamle sortering, det er, at vi kan tilføje en kolonne. Det kunne vi for eksempel gøre her. Sådan. Og her der giver vi hver deltager et ID-nummer, som passer med rækkefølgen i den her liste, som er den oprindelige. Vi trykker 1, 2. Og så kan vi markere de her 2, og så kan vi simpelthen trække den her, for at få den til at tælle op hele vejen til 52. Det kan være meget smart at have et ID-nummer for hver person, som identificerer personen. Hvis man havde et navn, så kunne det også være en identifikation, men det er ret vigtigt, at man har en identifikation, som identificerer den enkelte person unikt, og det kan man sikre sig ved, at hvert har et forskelligt tal. I princippet kunne der godt være flere, der hed Kate, eller flere, der hed B. Og det smarte ved at bruge tal, det er, at så kan man sortere på dem og holde en oprindelig rækkefølge. Men nu har vi fået lavet den her nye kolonne med et ID-nummer, og vi kan så altid sortere på den her kolonne for at komme tilbage til den oprindelige rækkefølge. Nu kan vi så lige prøve at lave sorteringen på matematik igen. Vi markerer det hele. Sådan. Går op og vælger data, sorterer efter matematik. Og hvis vi gerne vil tilbage til den oprindelige rækkefølge, så kan vi sådan set bare gøre det samme igen, men i stedet for vælge ID. Sådan. I dataopgørelsen her, der kan man se, at der også er blevet noteret, om de enkelte kursister var tilfredse med kursusforløbet eller ej. Og det er markeret herover i kolonnen tilfreds. Der hvor der står 1, der er der tale om en tilfreds kursist, og der hvor der står 0, der er der tale om en utilfreds kursist. Hvis vi nu var interesseret i at kigge lidt nærmere på de utilfredse kursister, så kunne det måske være meget rart at kunne fokusere på dem. Det kan vi gøre på 2 måder. Den ene måde, det er ved at sortere på tilfredshedskolonnen. Det kan vi godt lige prøve på.
Det har vi gjort nu, og så får vi her alle de utilfredse kursister klumpet sammen her, så er de måske lidt lettere at få overblik over. Men vi kan faktisk også gøre noget andet. Lad os lige prøve at gå tilbage til den oprindelige sortering. Vi kan også filtrere dataene, sådan så vi kun får vist de tilfredse kursister. Og det gør vi igen, så skal vi sørge for at have markeret hele området her. Det var sådan set markeret, men vi gør det lige for en god ordens skyld igen. Så vælger vi data og filtrere. Det I kan se nu, det er, at der er kommet sådan nogle små trekanter her. Og hvis vi prøver at trykke på denne her, sådan, så kan vi hernede vælge, hvad for nogle rækker, der skal vises. Og hvis vi sørger for, at vi kun får vist den række, hvor der står 0 på, sådan, så kan vi se herude, at nu bliver alle de andre rækker skjult. De er ikke forsvundet, og hvis man kigger på rækkenummeren herude, så kan man se, at der er et eller andet, som er blevet skjult. Så det her, det giver altså også en indikation på, at det ikke er alt, der vises. Men på den her måde, der kan man altså fokusere på lige netop de rækker, som man er interesseret i. Hvis man trykker på denne her, så ryger filter tilbage. Og faktisk så kan man også bruge dem her til at sortere. Så hvis vi trykker på den her, så får vi en sortering her. Så ved først at have iværksat denne her filtreringsfunktion, så får vi faktisk også en, så at sige, gratis sorteringsfunktion oven i hatten, hvor vi kan bruge denne her lille sag her til at på forskellige vis sortere og filtrere dataene. Der er dog stadigvæk nogle ting, som man gør bedst med den rene sorteringsfunktion. For eksempel så kunne det godt være, at vi gerne ville have sorteret deltagerne tilbage i først det hold, de deltog i, og så derefter, lad os sige, deres matematikscore. Hvis vi prøver at vælge sorter-funktionen, så kan vi, det vi først vil sortere efter, det er holdet. Og dernæst så vil vi sørge for, at så længe hold er lige, så vil vi gerne sortere efter deres matematikscore. Så vi tilføjer et sorteringskriterie mere. Og trykker OK. Se, nu har vi først sorteret efter hold, og derefter efter matematik. Så nu har vi fået klumpet Rikkes hold sammen her igen, og det tidligere hold sammen her. Og på Rikkes hold, der er det så sorteret efter matematikscoren. Man kan se, at vi ryger ikke tilbage til den oprindelige rækkefølge. Det er fordi, der er ret mange af kursisterne, som har scoret det samme. Så der er en del, for eksempel 10'ere, og det er jo så lidt tilfældigt, hvordan de så bliver sorteret. Til sidst vil jeg lige illustrere, hvordan det kan gå galt, når man sorterer. Hvis vi nu kommer til bare at markere en del af dataene, sådan her, så kunne det være, at vi gerne ville have sorteret dem på læs slut scoren. Det I kan lægge mærke til nu, det er, at nummer 13, deltager M, har en læse-startscore på 34 og en ordkendskabsscore på 38. Nu prøver vi at sortere det her. Så vi vælger at sortere, og vi skulle prøve at sortere på læs-slut-scoren. Kigger lige igen. Nummer 13 havde ordkendskab 18. Nu fik vi sorteret, men prøv at se. Vi fik sorteret det her herover, men vi fik jo ikke sorteret det her. Og det betyder, at deltager 13 er blevet rykket væk fra sin ordkendskabsscore. Det dur simpelthen ikke. Vi bliver nødt til at fortryde det her, fordi vi har simpelthen ødelagt dataene lige nu. Så længe vi bare kan lave en fortryd og komme tilbage, så går det nok det hele. Men hvis man kommer til at lave et par ændringer, efter man har lavet sin fejlagtige sortering, eller hvis man ikke lagde mærke til det, ja, så kan man muligvis ikke komme tilbage. Og det er derfor, det er en god idé, at vi har en kopi her tilbage. Prøv altid at sørge for at få markeret hele det område, som du skal have sorteret. Og vær særlig opmærksom på, hvis der er områder som her, hvor der ikke er nogen værdier. Det er stadigvæk ret vigtigt, at du får markeret hele området, hvor vi får alle deltagerne og alle kolonner med. Ellers kan det gå galt.